Hej og velkommen. Har du skumfiduser? Ja. Hej og velkommen til denne her serie af videoer på YouTube. Vi starter en ny serie op, som vi kalder Gør det selv. Videnskab. 30 fantastiske hjemmeeksperimenter. Lige præcis, det er den her, vi skal gøre. Vi vil prøve, jeg ved ikke, om vi kommer til at opleve alle 30, men vi vil prøve at lave så mange som muligt. Og den serie kan I følge med på lige her på kanalen. Så bliv ved med at se filmene. Den her bog har jeg købt hos Børnekartallet. Den fås der, og den er sindssygt dygtig, eller sindssygt god. Og I vil simpelthen kunne finde de mest fede og inspirerende ting. I den her serie vil jeg gennemgå forskellige af eksperimenterne her, men jeg synes stadig, at I skal gå ind og købe den her bog selv, hvis I selv vil være med og se, hvordan man gør. Så helt klart, jeg laver et link hernede i beskrivelsesboksen, hvor I kan gå ind og klikke, og så kan I gå ind og bestille den her bog hjem, og det vil jeg råde jer til at gøre, for den er mega god. Men nu vil vi gå i gang med eksperimenterne, så bliv lige hængende. Ja, velkommen. I dag starter vi med at lave en skumfiduskatapult, og jeg glæder mig til at se, hvordan den bliver. Og jeg glæder mig til at høre, om jeres også bliver lige så sjov som vores. Så lad os komme i gang med det. Okay, til den her skal du bruge 4 store skumfiduser, 7 grillspyd, en plastikske. Jeg havde ikke en plastikske, så det var lige det, jeg kunne finde. Så skal du bruge en elastik, noget tape og små miniskumfiduser. Og det er egentlig det hele. I dag skal vi lave det første eksperiment i videnskab. 30 fantastiske hjemmeeksperimenter. Og vi åbner simpelthen, vi starter ikke på side 1. Vi starter i fysikverdenen. Ikke også? Og der har jeg fundet frem, at vi skal lave den, der hedder skumfiduskatapult. Og nu læser vi lige op, hvad der står. Der står der: du kan ikke angribe slotte med denne katapult, men du kan demonstrere den fantastiske konvertering af potentiel energi til kinetisk energi. Hvis ikke det imponerer din lærer, er der ikke noget, der kan gøre det. Og her har jeg lige det, vi skal bruge, det har jeg lige fortalt. Men det er simpelthen det her, vi skal have lavet. Og så ender man ud med at kunne lave en vaskeægte katapult. Så står der faktisk også her, hvordan det virker. Der står, når en elastik strækkes, får den potentiel energi, en slags energi, der har potentiale til at blive til andre energier. For eksempel varme, lys eller bevægelse. Når du slipper elastikken, bliver den potentielle energi til bevægelse. Det kaldes også kinetisk energi. Så din skumfidus slynges afsted gennem luften, ligesom en buerenbil. Hvad mere? Det man kan gøre, det er, at man så kan tegne et mål på papir og se, hvor præcis du kan ramme. Kan du udtænke måder, du kan ændre katapulten på, så du selv kan få dine skumfiduser til at flyve hurtigere og længere. Det vi kommer til at satse på, det er lige præcis jer herinde. Men nu skal vi i gang. Det der står nu, nu skal vi gøre trin 1. Der står der, læg 3 grillspyd, så de danner en trekant. Kan du lave en trekant på bordet? Kan du lave en trekant? Så tager du 3 skumfiduser, Haley, af de store. Jeps. Kommer du herhen med dem til Zoe? Det vi skal nu, lægger vi det lige her. Det var lige præcis det, du skulle. Du har nemlig lige lavet en trekant her. Se, så skal vi sætte dem her ind i her, så de laver trekanten. Er det det? Sådan der. Og så laver vi her. Dududut. Så er det bare den sidste. Og se nu her, en trekant. Kan I se det? Hvor mange kanter er der? 3. Ja, 3 trekanter. Nu er vi kommet til trin 2. Der står der: stik et ekstra spyd ned i skumfidusens overside, så det danner en pyramide. Så tag 3. Tror jeg. Jeg tager 3. Se. Så skal Haley tage den der skumfidus. Så starter jeg lige her. Hvis så holder du lige 2 af dem. Stikker jeg dem ned her. Dut.
Kan du så hjælpe mig med at stikke den her på heroppe i midten? Ja. Se, så tager du et spyd her og stikker hernede i, så det vender skråt. Kan du sætte den ned i der? Ja. Så skal vi have den ind i her. Jeps. Så skal du sætte den der ned i. Kan du det, Haley? Se nu det der! Nu har vi en pyramide! Jeps. Nu skal vi sætte elastikken ned over pyramidens top, så den ligger løst. Kan I gøre det begge to? Ned over den skal bare ligge sådan der, så den ligger løst. Lige præcis. Så er vi kommet til trin 4. Der skal jeg gøre noget her. Der gør jeg lige det her. Tape elastik eller plastikskeen fast i den ene ende af krillspydet. Og det gør man. Og det var det her, jeg ikke havde en rigtig plastikske, så nu må vi se, hvordan det bliver. Slut. Taper vi. Er I klar? Hvorfor er det ellers med tape her? Kan I... Bare hele vejen ned. Det er nemlig rigtigt. Så er vi ved at være der. Så sætter vi den lige lidt stramt fast her. Så havde jeg lige en saks lægge med herhenne. Kan du lige have den? Kan du lige klippe tapen? Så sætter du lige tapen fast på der. Ja. Bare sæt den rundt om. Vækker du den bare rundt om. Jepsen, depsen, du. Bare rundt om. Nå. Du. Okay, hey, der er lige et trick her. Katapulten bliver stærkere, hvis du lader dine skumfiduser ligge ude om natten, inden du bygger den. De her er faktisk rimelig... tørre i det, så de er også gode. Jo tørre de er, jo mere stabil bliver denne her. Nå, nu er det så, at jeg skal kigge her, for nu står der trin 5. Stik det sidste krillspyd gennem elastikken og ned i den skumfidus, der er i det fjerneste hjørne. Krillspydet med skeen skal hvile mod elastikken. Så, vi skal ind igennem her, og så skal vi her, tror jeg. Må vi lige se her. Ja, nu kan jeg så se, at vores ikke er så lang her. Men nu er det så, at vi er klar, tror jeg. Nu står der. Læg en miniskumfidus i skeen. Træk ned af i skeen. Statistikken strækkes. Og giv slip. Haley får lov til at prøve først. Ikke så meget. Prøv at se, jeg sætter mig lige ned. Kan du? Prøv at se. Prøv at se. Det man skal gøre, der man skal trække ned her. Og så give slip. Og så lige præcis lidt mere. Giv slip. Yeah! Hvordan det? Nu får du lige nogen, og du får lige nogen. Så prøver I, så er det din tur, så prøver som du kan ramme kameraet. Du skal kigge der her. Ja, giv slip. Øj, den hammer der. Det kan være, at vi lige kan sådan der måske. Prøver vi igen. Man skal nogle gange lige eksperimentere. Ja, igen. Så er det din tur, Haley. Pas på fingrene, Haley. Det er nok en god idé, når I hiver, så tryk herinde. Så kan I slippe på skeen, så, og så gør sådan der. Tryk der. Må jeg prøve? Må jeg prøve? Skal vi lige det? Hvor er den er lidt? Jeg lader skumfiduser over, ikke? Har den der? Prøver du så? Og Haley, du spiser bare. Prøv at tryk herinde. Kan I slippe på skeen, når du gør det? Kan I slippe derude? Ej, se nu der. Se nu der. Jeg tror, vi skal lade den stå i nat, for så bliver den endnu bedre, tror jeg, i morgen. Se, ja. Så holder du dig her. Kom. Ja! Så prøv Haley. Og du spiser bare. Vores første forsøg.
Hvis man nu siger, at man har fra 0, altså fra 1 til 10 point, og 10 det er når det er bedst, og 1 det er når det ikke er så godt. Hvor mange point skal den her katapult så have? 10! Synes I det? Skal den have 10? Så vi giver simpelthen den her skumfidus katapult 10 point. Kan du vise det til dem? Lige præcis. 10 point. Det er sejt. Helt cool. Men det var vores skumfidus katapult. Var det sjovt at lege med skumfiduser? Ja. Var det sjovt at spise skumfiduser? Ja. Nå. Jamen det her det var så vores første forsøg, og jeg håber I synes det var sjovt at se med. Giv os lige et kæmpe... Abonner os lige på kanalen! Og hop også lige over på Instagram og følg Nadia Witt. Og så ses vi næste gang!